Det er den første gang, man har sex sammen. Det vil være rigtig dejligt. Det kan også være virkelig dårligt. Det var det ikke med ham. Det kan jeg sgu ikke sige. Jeg kan ikke sige, at det var dårligt. Jeg vil kalde det for en tsunami af nederen. Og jeg mener seriøst, det var så fedt, så midt i det hele, der begyndte jeg at ligge og dække lidt frem. Kan jeg ikke mærke, der er det føles som om du faldet ud. Ja, han var lidt sygt faldet. Så kan du. Det værste ved ham, det har egentlig været at shoppe med ham. Det var rigtig svært forfærdeligt. Det er hele tiden, ser jeg tyk ud i det her, hvad med min røv, ser den større ud i det her. Det er blåt lys. Få det ud af røven for helvede. Giv mig romantik, sagde jeg. Så jeg holdt lige døren for ham, inden jeg gav ham en lammer. Og så slog jeg op. Og der har jeg nogle regler der. Jeg mener, der er én måde, man kan slå op på en andre, og det er ansigt til ansigt. Hvis man har bare en lille smule anstændighed, så kigger man lige personen i øjnene, mens man knuser hans hjerte. Så jeg skejte. Det var virkelig godt at sige, jo, du kan heller ikke se, at jeg gik på Facebook hver gang, jeg begyndte at tude, så det skal helt klart bruges igen. Jeg har en søn,